Hej så YouTube. YouTube må godt kunne høre os. Hej så YouTube Vakser. I dag kigger vi på en server, som Linus 2003 har. Og jeg spiller med nogle forskellige. Jeg spiller med Thor og Maggie og forskellige. Kan YouTube godt høre os? Nej, det kan de ikke. Jeg sidder og snakker med dem lige nu. Men de kan ikke høre jer, eller I kan ikke høre dem. Desværre. De må godt kunne høre os. Hvad? De må godt kunne høre os, ikke Thijs? Nej, men det er fordi de kan høre jer. Kan de godt høre os? Nej, de kan ikke høre jer. Nej, men de må godt. Ja, det ved jeg godt, men de kan ikke. Okay. Du kan ikke høre sådan, så de godt kan? Måske, men det bliver nok ikke lige nu, fordi det bliver lidt, det er noget, jeg skal sidde og rydde med. Men ja, i dag spiller vi på Linus 2003 server. Og lige nu er jeg ved de andre, jeg aner ikke, hvad de laver. De bygger et ur. Begynder du på 100, Thijs? Og vi kan lige gå over og se på deres center herovre. Eller, det er de i gang med at lave i hvert fald. Kan I se det de har bygget indtil videre? De har bygget en vandrutsjebane. Ja, det var for lang tid siden, jeg byggede det. Altså restauranten er lidt grim, fordi jeg bruger tekst, fordi vi bruger tekst og kan ikke den med. Ja, hvor er den? Derovre med... Hvad bagved? Herinde. Ja, opad. Og det er så fortælle os, og hvis det ikke tager strøm, så kan vi gøre så, at vi ikke tager strøm. Ja, det viste Thor mig godt. Det her, det er en trappe op til nogle forskellige hotelværelser, og hvis ikke de betaler deres, hvad hedder det? Ja, husleje for det, så tager de deres strøm. Det er egentlig et ret godt system. Tak. Det giver mening, at så mister de noget. Altså lige præcis at restauranten skal være på et skyldag, det synes jeg ikke er særlig fedt. Men det skal være der på et skyldag. Ja, lige præcis her, hvor man går i skyer. Så synes jeg, den skulle have været lidt højere. Jeg har slået skyerne fra. Derfor jeg har ikke lagt mærke til det. Jamen, hvis man har skyer på, så kan I se, at så går man i en sky. Ja. Det er Jeg siger restaurant godt. Hvis restauranten den er grim, så er det fordi vi har brugt tekst op her. Ja. Hvis du vil, så kan jeg sende dig linket til tekst op her. Nej, ellers tak, fordi jeg er ikke så god til at downloade det og sådan noget. Ja, men du skal ikke søge. Men i hvert fald, så du står og prøver malerier i Thijs. Men jeg tror, jeg lægger på til YouTube. Ses YouTube!